hvert eneste år ender millioner af tons plastik i havet. Med store konsekvenser for vores natur. Det er ikke materialet plastik, som er det store problem. Problemet er den måde, som vi bruger plastik på. De sidste tre år har Plastic Change, det økologiske råd og plastindustrien arbejdet tæt sammen i partnerskabet Plastfrit Hav for at skabe viden og fokus på problemet. Overordnet set, så er partnerskabet lykkedes med at få sat problematikken på dagsordenen. Vi har lige haft en debat i bæredygtighedsteltet på Folkemødet her i dag, i Folkemødet 2018, hvor 150 mennesker sidder engageret og følger en debat på et vidensgrundlag, vi har skabt. Projekt Plastfrit Hav består af fire delprojekter, som har angrebet problemet fra hver sin vinkel. Lad os starte med projektet Plastfri Roskilde Fjord. Her har vi haft den ydmyge ambition at undersøge både hvor meget plastikforurening der er, hvor den kommer fra, hvordan det påvirker dyrelivet, og hvordan man kan få involveret borgere og politikere i at løse problemet. Nu kravler jeg herned og håber, jeg ikke falder i vandet. En del af projektet er foregået på bjergmarken renseanlæg ved Roskilde. Her har forskere fra Roskilde Universitet taget prøver af spildevandet for at finde mikroplastik. Det her, det ligner et stykke fra et hygiejnebind for eksempel. Et stykke af en engangsvaskeklud. Og der er masser af plastik i det her. Noget af mikroplasten løber faktisk direkte ud i fjorden fra renseanlægget. Derfor har vi installeret et ekstremt finmasket filter fra Alfa Laval, som viser, at man godt kan filtrere noget af mikroplasten fra. Til gengæld har vi et problem med vores slam, hvor størstedelen af mikroplastikken lander i, og som bliver spredt på vores marker. Det bliver vi altså også nødt til at få kigget på. Jeg starter lige med at hente nogle muslinger. Forskerne har også undersøgt, hvordan forureningen påvirker havdyrene. For eksempel muslinger, som lever i fjorden og filtrerer store mængder vand, og som derfor også ofte indeholder mikroplastik. En del af projektet har også været at indsamle og optælle affald, som ligger i naturen omkring Roskilde Fjord. For eksempel viste det sig, at haglpatroner fra jagt faktisk er noget af det, som vi har fundet allermest af. Det er jo sådan en meget konkret kilde, som vi faktisk kan inddrage borgerne i, og selvfølgelig særligt jægerne i, og fortælle dem, at det er vigtigt at gøre noget ved, fordi det er jo ikke nogen emner, der lige forsvinder lige forløbet. Og så har projektet med stor succes fået borgerne i Roskilde Fjordområdet til at være med. Og en af eksemplerne, som de selv har i gang sat, det er de her fælles kystoprydning omkring hele fjorden, hvor de har været ude og samle alle de her emner op, som man finder rundt omkring fjorden. Så det viser noget om, at lokalt engagement virker, og borgerne gerne vil. Og det vil de faktisk så meget, at kystoprydningerne nu kører videre med frivillige ved roret. Og for at det ikke skal være løgn, har vi vundet en international miljøpris for projektet. I løbet af de sidste tre år har vi mange gange hørt det samme spørgsmål igen og igen. Nemlig, hvordan kan miljøorganisationer og industri dog arbejde sammen i sådan et projekt? For nogle få år siden, der var det måske sådan, man fra industriens side sagde, NGO'er, dem skal man passe lidt på. Det var farligt på en eller anden måde. Og jeg tror for den sags skyld, at NGO'erne så industrien som værende sort og unuanceret og kun interesseret i at tjene penge, hvis man skal tegne det sådan meget sort-hvidt op. Og det, jeg synes, der har været en stor sejr i det her, det er, at vi har vist, at gennem samarbejde når vi rigtig langt. Og vi alle sammen har noget rigtig værdifuldt at bidrage med. Vi kan sgu ikke undvære hinanden. Flere virksomheder fra plastindustrien har været involveret i delprojektet Bænken og Skraldespanden, som har fokuseret på genanvendelse af havplast. Hver eneste dag skyller der plastik i land på Jyllands vestkyst. Vi har samlet ca. 1000 tons affald op hvert år. Vi ville vise verden, at affaldet fra stranden kan bruges til noget. Så vi fik nogle dygtige arkitekter til at designe en bænk og en skraldespand. Og den skulle bygges af plastikken, som var samlet op på stranden. Og det er med en beholder, der bruges til opsamling af plastik på strandene, og så et bænkmodul, fordi det er faktisk...
Den hårde havplast blev afleveret til virksomheden Åge Vestergaard Larsen, som er eksperter i genanvendelse af plastik. Her blev en del af det, som før var affald, omdannet til fint granulat, som så kunne støbes om til en ny bænk. Så vi tog alt det hårde plast. Det er firmaet Dansk Rotationsplast, som har fremstillet bænken. Og her er den så. Bænken består af 10% havplast og 90% andet genbrugsplast. Ellers ville den simpelthen ikke kunne holde til at have en hel familie siddende på sig. Vi skal finde ud af, hvad for nogle produkter der er det egnet til i en 100% eller 50% model. Så vi eksperimenterer på det, og det bliver den næste del af Bacon & Span-projektet. Men noget af vores plastikbrug er desværre designet på en måde, så plastikken, uanset hvad, vil havne i naturen. Og det satte vi fokus på i vores projekt Beat the Microbeat. Det kan jeg jo ikke se. Jeg kan mærke det. Se lige, hvor meget mikroplast sådan der er i den her lille klat scrub-creme. Hvert år bliver mange tons mikroplast fra cremer og kosmetik skyllet lige ud i afløbet. Derfor tog vi kampen op. Vi fik samlet en masse frivillige, som screenede over 8.000 produkter for mikroplast. 3600. Her fandt vi ud af, at halvdelen af plejeprodukterne på de danske hylder indeholder plastikingredienser, som for eksempel polyethylen, akryl, PEG'er og en lang række syntetiske kopolymerer. Derfor har vi også lavet en app til danskerne. Den hedder Beat the Microbeat. Med appen kan man super nemt scanne en creme i supermarkedet og sige, der er mikroplastik i. Den vil jeg ikke have. I dag er der over 25.000 danskere, der har downloadet appen. Og kosmetikproducenterne har lyttet. Nu er der flere, der er begyndt at bruge naturlige ingredienser i stedet for mikroplastik. Men vi tænkte stadig, hvorfor skal mikroplastik overhovedet være lovligt? Derfor bad vi danskerne vise, hvordan de har det med, at man må putte mikroplastik i plejeprodukter. Det er jo fuldstændig hul i hovedet. Og vi fik mange tusinde danskere til at skrive under på, at det burde være forbudt. Efter at vi havde kæmpet i 2 år, sagde regeringen endelig, ja, mikroplastik i plejeprodukter skal være forbudt. Det står lige her i et brev fra den danske regering til EU-kommissionen. Vi holder næsen i sporet og kæmper videre for, at EU-lovgivningen bliver så god som overhovedet muligt. Vi kan ikke lukke bogen og sige, at så fik vi løst det problem, men det havde vi heller ikke forventet. Noget af det, vi kan arbejde videre med nu, det er, at vi har fået det sat rigtig højt på den politiske dagsorden. Det var det ikke for 3 år siden, da vi startede. Det sidste delprojekt, vores fotokonkurrence Plastikpletskud, handler i bund og grund om at få borgerne med. Der var både billeder, som viste den danske natur fra sin bedste og fra sin værste side, da danskerne sendte over 1000 billeder ind til vores fotokonkurrence Plastikpletskud. Altså, når jeg ser et billede som det her, så bliver jeg jo både ked af det og vred, fordi at, det er jo vores dyreliv, det er livet i havet. Her er det en måge, men der er også så mange andre dyr, og det viser problemet, og man får lyst til at gøre noget ved det. Og med billederne bliver det tydeligt, at plastikforurening ikke bare er noget, der findes i en fjern plastiksuppe et eller andet sted ude i verden. Det er noget, du kan se og opleve i din almindelige hverdag herhjemme. Det er genkendelige steder, som alle kender og alle kan relatere til. Blandt de mange indsendte billeder var der også billeder, som viste, hvordan børn oplever problemet. Pigen her og hendes søster, de har opdraget deres hund til at hjælpe med at samle skrald. Så det er et billede, der også udtrykker håb, at den unge generation, de vil gerne gøre noget ved det her. Fotoudstillingen rejser nu rundt til akvarier og museer i hele landet, hvor billederne chokerer, rører og inspirerer danskerne. Vi har nået en masse i projekt Plastfrit Hav, og nu skal resultaterne bruges i det videre arbejde. Og der ligger et langt sejt træk, hvor vi har brug for lange, seje partnerskaber i fremtiden for at løse den udfordring, at om 10 år så er der dobbelt så meget plastik ude i det hav bag ved os. Og så håber jeg, at vi på den lange bane også kan være i samarbejde omkring at vise nogle af de løsninger, der skal til for, at vores fælles målsætning om, at plastik ikke ender i verdenshavene, at vi får den opfyldt.